Københavns Madhus har en vision, hvor byøkologi, børneaktiviteter, socialøkonomi og professionel maderhverv mødes i Kødbyen. Vi kalder visionen Madbyen. Det var godt gået. Madbyen fokuserer på maddannelse og god mad til de mindste borgere. Samtidig vil Madbyen stå for uddannelse og beskæftigelse af unge med særlige behov. Da. Madbyen vil bestå af tre virksomheder. Eat-fabrikken, Børnenes Madhus og Madbyens Have. Eat er Københavns skolemad. Med den nye Eat-fabrik i Kødbyen vil produktionen udvides til 10.000 portioner daglige frokostmåltider. Det vil give en mere rationel drift og mulighed for at levere kvalitetsmad til skoler uden for Københavns Kommune. Det er kun derfor, jeg går i skole. Altså, jeg elsker den maden. Det økologiske landbrug Grantofte Gård vil være den lokalforsynende leverandør. Unge med særlige behov fra både Gladfonden og Grænnes Minde vil arbejde med i køkkenet, i eatboden på skolerne og som chauffører mellem fabrik og båd. Et samarbejde, som glæder køkkenpersonale i både båd og fabrik. Er du klar til at lave salatbakker i dag, eller mangler du noget? De har aldrig været bange for sådan at komme og spørge om nogle ting. Og det har de vokset af, men det er ikke bare praktikanter, det har mit eget personale faktisk også. Så det har været en dobbelt succes, kan man sige. Det kunne jeg se med det samme, da vi gik. Jamen, jeg synes, det er fantastisk. Og søde, dejlige mennesker. Og nemmere at arbejde med. Det er mit dottekrav. Bare lave mad til alle folk, så når de bliver glade for det, og så er jeg også glad. Sådan tager der kød og salat til alle skolerne. I Børnenes Madhus vil fremtidens madhåndværkere få mulighed for at spire, gro og udvikle sig. Okay, prøv at se her. En porre, den gror sådan her. Med børnekøkkener og kulinariske lærermestre vil Børnenes Madhus supplere de øvrige børnetilbud i Kødbyen. Hvad smager? Jeg vil ikke starte til sport, men jeg vil starte til en aktivitet. Så fandt jeg selv på, at jeg ville lave mad. Og det der skind, det bliver sprødt, hvis man steger det. Men hvis man skærer det, det åbner en verden. Det åbner en madverden. Og den der, det der med, jamen vi gør det bare, vi går bare i gang, og vi skal nok komme i mål. Og det er skønt hver gang at opleve den der glæde ved, vi har skabt noget, det er blevet til noget. Bland mel, kakao og bab. Det er lige noget for mig. Det, der skal bage sammen med fisken, det er tilfælde porre. Altså nogle jordskokker og noget lime. Og så nogle krydderier. Ja, og så skal vi have nogle kartofler ved siden af. Jeg elsker smør i alting. Jeg har lært, hvordan man steger kød. Og så har jeg lært, hvordan man laver suppe og bouillon. Jeg synes simpelthen, det er vigtigt, at børn lærer at få den vigtige kompetence, det er at kunne lave sin egen mad. Det giver frihed, det giver nydelse. Og det, vi spiser, kan også være med til at ændre verden ved at vælge nogle ordentlige råvarer. Vi kunne gøre det lidt frisk. Ja, vi ved godt, vi har brug for lidt. Det smager meget forskelligt. Madbyens Have bliver Kødbyens grønne oase. Her bliver Eat-fabrikkens økologiske krydderurter dyrket. Der bliver uddannet bygartnere, og Vesterbros skoleelever får mulighed for at få jord under neglene. Er du varm? Ja. Bygartnere er en 3-årig særligt tilrettelagt uddannelse, der ruster elever med særlige behov til at kunne varetage et job som bygartner. Vi skal presse æblerne, så vi kan lave noget sat i den og varme den, og koge den og varme den. Relationen mellem skoleelever og de unge med særlige behov vil være med til at skabe forståelse for mangfoldighed. Forståelse for, at alle kan bidrage med noget. Hun hjælper os med at klippe de der bær, som vi kan få dem til suppen. Når vi ikke kan nå høje steder, så kan hun bare gøre det, fordi hun er meget høj. Ja, du har fat i det. Madbyen samler alle disse aktiviteter og virksomheder på ét sted. Til glæde for alle københavnere, miljøet, mangfoldighed og livskvalitet.